Jeg vil lave chokoladekage med vaniljeskyr. Til det skal jeg bruge sød kartoffel, æg, skyr, havreklid, skummelspulver, stevia-pulver, kakao, vanilje, kanel og bagepulver. Jeg har på forhånd skåret mine søde kartofler i tern og kogt dem, og nu skal de i foodprocessoren. Så tilsætter jeg æg. Så kommer jeg skyr i. Jeg hælder min havreklid i. Og kakaopulver. Stevia-pulver. Og skummelspulver. Skummelspulver erstatter mel, som man jo ikke må bruge, når man er på dukkenkuren. Så tilsætter jeg 1 teskefuld bagepulver. Og til sidst cirka en 3/4 spiseskefuld kanel. Nu skal alle ingredienserne køres til en glat dej i foodprocessoren. Jeg krøller mit bagepapir, så det ikke popper op i formen. Nu er min dej færdig, og jeg vil hælde den i en form, som jeg har beklædt med bagepapir. Den er nu klar til at blive bagt. Kagen skal nu bage i ca. 18 minutter ved 170 grader. Du kan tjekke, om den er færdigbagt ved at prikke den med en dejnål. Hænger der noget på nålen, er den ikke helt færdig. Nu er min kage færdigbagt og afkølet, og jeg vil tage den ud af formen. Så vil jeg smøre et lag skyr på toppen. Kagen kan både spises med eller uden skyr. Uden er den mere chokoladeagtige smagen. Så vil jeg kværne lidt vanilje over som en afslutning. Vaniljen giver en rigtig dejlig smag og et flot finish. Værsgo.